Det er en fin rytter. Det er en der Jakob eller sådan noget. Lukas, hvor er du? Hvor er Lukas hen? Super, så har vi alle tre. Har vi også... Nej, så du der. Har vi helt blå. Så kom lige herover. På tredjepladsen har vi Magnus Ulnitz i tiden 14.28.81. På andenpladsen har vi Lukas Christian Jensen i tiden 14.25.19. Præmiekys. Og på førstepladsen har vi Gustav Krøll i tiden 13.50.03. Earthquake! Han skal hedde Lukas Christian fra nu af. Han hedder Edlerdele. Jeg er også med i den video. I holdkonkurrencen kom Greve Atletik på andenpladsen. Greve bestod af Kenneth Pedersen, Asger Østerby og Alexander Jacobsen. Og Martin Jespersen. Nej, nej, okay. Stort bifald for mennesker her. Jeg skal lige sige, at vi er til DM i universumsmesterskaberne. På førstepladsen kom Sparta Atletik og Motion, bestående af Gustav Krøll, Magnus Ulnitz og Albert Kuhlmann. De der, der har fået medaljer. Jeg ser en, der sidder på hesten. Og heroppe Kristoffer! Nu kan du også blive taget i den her video. Den skal på ansigtsbogen. A.K.A. Twitter. Nej, vent. Den anden. Hvad? Jeg filmer, jeg selv går hen og tager min medalje. Så har jeg skjult kamera. Ja. Stik hen mod de her. Det er Claus, jeg skal ind og filme, når jeg får min medalje. Nej, nej. Kan man ikke zoome her? Jeg fandt en iPhone inde på inde i København. På vej til det der nordiske venskaber. Lå den bare. Så ind og ringede til den, så fik jeg 200 kroner i Finland. Sådan en gigantisk militær, men jeg tænkte bare, fuck mand, jeg skal have sin telefon. Men sagde han vores navn eller? Nej, ikke. Han har sådan min sådan små 17-16 år. Earthquake. Det skal jeg lige have tæt på det her. Claus Højer. Anden blev to. Kan jeg også gerne parkere medalje, tror jeg. På andenpladsen fik vi Anton Harsen, han er taget hjem. Åh. På førstepladsen Rasmus Hjort Christensen i 13.03.28. Åh, jeg ved ikke, om jeg filmer. Her er de. Steady hand, steady hand, steady hand. Holdmæssigt blev HIF-bror. Der er en hel masse mennesker, der har fået medalje. Prøv at se, der ligger blade på jorden. Vi går over til Kristoffer igen. Pænt. Er det din cykel? Nej. Det er Kristoffers cykel. Prøv at se, der står SE. Hvad for en forventer du? Det er ikke min cykel. Ja, det er næsten mit navn, Sebastian Frederik, på tide. Det er Anna. Hun er ret lav. Det her var en normal person, ser ud som. Ja, det er fint. Tak, det er mig. Vi tager video. Jeg skal tage video, om jeg selv går hen og får medalje. Så skal han skal også med. Nu er han på hovedet. Nu er han ikke på hovedet mere. Koldt. Men
Jeg kan ikke være på, hvis jeg skal medalje og det der. Der tager jeg lige den her... Det er kort kamera. Skal man ikke vise sit datter op? Hvem? Bøllefyr. Ham her. Den kender jeg. Nu skal jeg ham kender jeg desværre også. Vi kommer med kameraet. Det gør jeg også. På tredje pladsen Sebastian Hyllefyr. Det er også. I tiden 13:46:80. Nu får jeg medalje. Tak. På anden pladsen Marius Trane Ødum i 13:17:83. Han er taget hjem. Og på første pladsen Martin Permin i 13:00:66. Det er lidt af Martin, de vinder det her. Jo! Du også. Nå ja. Jeg har kamera. På hold, der skal vi se på anden pladsen Ballerup Atletikklub, bestået af Sebastian Holløjfer, Claus Pras Chaké. Det er os! Og Taras Madsen. Nu skal jeg medalje igen. Vil du kolde kameraet nu? På første pladsen kom Blåstrødløverne med Martin Plamin, Marius Trane Ødum og Nikolas Busk. Hey, nu får jeg medalje igen. Tak. Claus var præmiekysser hen. Hun har lovet at give præmiekys til Claus. Ja, det har hun. Det siger alle i Sparta, jo. Åh, så er det her. Vi glemte at gå på knæ. Den fik medalje, mand. Nå, jo. Hvor er du kameraet af? Hvor er kameraet? Han tog vores kamera. Nå, tog han det. Jeg troede, det var Rytter, der tog det. Nej. Det virker stadig der. Nej, jeg prøver det. Er det ikke slukket? Nej. Nå, fedt. Det er mine medaljer. Ja. Åh, vi skal væk fra træet, siger fotografen.